hjemløs, fordi jeg var kommet alt for langt ud i stofferne. Jeg begyndte at tage stoffer i en meget tidlig alder, og hvilket bare eskalerede hurtigt til, at jeg kom alt for langt ud. Jeg kom så langt ud, at jeg begyndte at tage steroider på daglig basis, og jeg kunne simpelthen ikke finde ud af at leve mit liv. Jeg udnyttede mine venner hjemme. Ja, inden jeg kunne komme hen til dem, udnyttede jeg. Jeg boede hos forskellige mennesker hele tiden. Og når jeg udnyttede dem så meget, at de ikke gad mig mere, så flyttede jeg over til den næste. Men der var en aften, hvor jeg ikke kunne finde et sted at bo igen. Og den aften der blev det simpelthen nok for mig. Jeg kan huske, at det begyndte at sne ned fra himlen af, og jeg kunne ikke finde et sted at sove. Min jakke var gået i stykker, og jeg frøs. Det var ligesom om der gik det op for mig, hvor stor en bunks jeg egentlig var blevet til. Hvor langt ud jeg egentlig var kommet. Altså, i mit hoved der troede jeg stadigvæk, at jeg var den her rimelig hårde, seje gut her, der stadigvæk bare styr på alting. Men det var ligesom om, at den her barriere her, den blev brudt der, og så fik jeg at se, hvem jeg i virkeligheden var. At jeg var ingenting værd, jeg var en belastning, og jeg godt lige pludselig kunne forstå, hvorfor at jeg ingen venner havde tilbage. Og der brød jeg simpelthen sammen. Og uanset om jeg troede på en Gud eller ej, så kunne jeg ikke lade være med at have et håb om, at der må være en Gud, så min krop blev så tung, at jeg faldt ned på knæ og råbte op mod himlen, Gud, nu blev jeg simpelthen nødt til at hjælpe mig, fordi jeg kan ikke det her mere. Jeg kan ikke leve sådan her mere. Jeg prøvede altid på at skjule alle mine følelser. Det er også derfor, jeg gik til stofferne. Det var for at komme væk fra de hårde følelser, som jeg havde inde i mig. Ja, jeg tog hjem til min mor. Det kan godt være, at jeg blev stoffri, men det var ikke nok. Fordi hvis det var, så jeg bare gik derfra, så ville jeg bare begynde igen. Så jeg tog en behandling på Lolland. Der fandt jeg ud af, at det kan godt være, det der med Gud der, det er måske rigtigt nok. Så jeg begyndte at bede en aftensbøn hver eneste aften, og fandt rigtig meget fred i det. Der mødte jeg en kammerat, som spurgte, om jeg ikke ville med i kirke. Og min tanke, det var, nej, det lyder kedeligt. Godt nok troede jeg på, at der var en Gud, men lige frem at gå i kirke, det synes jeg, det lød virkelig kedeligt. Men alligevel så sagde jeg bare, jo, det vil jeg da gerne. Og så kom jeg så med i kirken om søndagen, og så var det bare ligesom at være hjemme. Der kom smilende folk hen til en, og ja, de tog rigtig godt imod en og kom og snakkede med mig efter mødet også. Og der kunne jeg bare mærke en varme i min krop lige pludselig. En varme, som jeg ikke kan beskrive. Jeg kunne kun føle kærlighed på en måde, som jeg aldrig nogensinde har følt før. Alt min skyld fra min fortid, det var lige pludselig væk. Og fra den dag af, så besluttede jeg mig for, at nu vil jeg gerne døbes, og jeg vil følge Jesus. I dag så har jeg været på Mariager Højskole i snart 2 år, og det har givet mig en masse viden omkring Bibelen, og jeg har studeret den fra side til side. Det er helt fantastisk. Jeg har en oplevelse af, at Gud han gerne vil have mig til at tale hans ord ind i folks liv. At hjælpe andre mennesker, hvor jeg også selv har været, og endda også hjælpe de mennesker, der er på vej derude, så de ikke behøver at opleve det samme, som jeg har oplevet. Det er mit største ønske, det er at hjælpe andre mennesker den dag i dag.